I min familie er det vigtigt at kunne holde sig vågen om en nat. For det er jo det tidspunkt, min far får psykisk nerve og ikke vil lave længere. Er det plads til, når man er en seng? Men også bare gå ud, jeg tager liv af med det, du har. Hold da nu op! Så holder jeg ved at bede en bøn for far. Hvis jeg kan nå at blive færdig med fader, inden han tager liv af sig, så er der håb for noget. Synes du, at jeg gør noget galt? Nej, hvad skulle det da ved? Når far er glad, så glemmer han at tage liv af sig. Og når far glemmer det, så glemmer vi andre at tænke godt. Så har vi et godt. Ja. Så er vi en helt normal familie. Nu! Kardonere det! Nu ved jeg, hvordan jeg kan gøre far glad, når du ikke giver. Godmorgen, præst. Godmorgen, tak. Jeg vil bare se, at min far holder tale til begravelse i dag. Jeg vil din begravelsestale. Det er som om, at du tror, du er Jesus. Og det er du ikke. Det er en helt anden søg. Far, lige der overhovedet ikke Jesus. Hvad er der noget? Særlige er de, der sørger. Og særlige er de rene af hjertet, til de skal se Guds rige. Og så kan jeg tage mig liv af med sådan. Ja, så gør jeg dig! Lover du, at du ikke siger noget, hvis det bliver, du kan lige pludselig dø? Svigtet af din himmelske far. Jeg skal hele byen hjælpe mig på det far glad. Kom her, jeg siger til far! Du må ikke ryge. Du må ikke slå ihjel.